sådan får man ryddet op. Claus, sådan får man ryddet op på en flyveplads. Ja, det vil jeg godt. Kan man lave solbrød nu? Det er sgu da et flot bål, det der. Ja, det må man sige. Ja, det er en anden flot, det der, du. Ja, det er det altså. Og vinden er ligesom den skal være det. Der er det selvfølgelig mod vinden, som her skal man skal have. Ja, de har jo certifikat, så det er godt. Altså, så var en udsat benzinfang deroppe, der er noget ærger for ham. Det var sgu flot kurs, det du lavede. Dybest sidder man jo. Man sidder også kun på en motor, jo, ikke? Altså dybest set er det jo en motor, man sidder på. Det er det jo. Det var sgu flot, det han fik lavet. Det må man sige, den ligger der. Mindre græs. Du kan ikke komme derhen, det slår et knald. Jamen, det skal ikke gå det. Nej, det sker lige nu, jo. Ja. Og vinden er tilpas stille, så er det på. Det er godt. Der er 30 meter over til håndgøren, så det kan ikke være. Nej, det er for meget.